fredag. Vi er ved at gøre klar til walking-tur. Hvad siger Muggi? Jeg er klar. Godt. 47 minutter regner jeg med. God ben. God røv. Også det. Stor røv. Hvad siger maleren? Vi overlever. Vi skal bare op. Og det tapser vi ud af hans cykelhjelm allerede. Det er god tegn. Han Ja, det bliver ikke mindre. Kenny Bombenny. Mm. Manden med honninghjertet. Ondt i halsen. Jeg ligger. Ja. Skønt. Jeg kigger på det fedtspilleri. Nu ligger der bare op foran det. Så med Claus. Han har fået de lange hosen på. Hvad siger tiden? Hvad skal vi satse på? Jeg satser på Alt under en time. 51. Sådan. 1,51. Kim. Ja, 1,51. Kanon. Ja. Men Michael, har du noget at sige? Ja, ikke så meget. Vi kører bare et bedst, vi Du kan. kører bare. Hvad tyrer vi? Gå som det kan. Ja, de her lange ben, det er Der Anders. er uld på dem, kan du se det? De er uld. De er lige klare. Det er ikke græs, eller det er hår, mand.